Vi gør den bedste gerning. Hønen Kylde får altså lov til at komme fra et rigtig lorteliv til et meget bedre liv hos Nicoline, som står ude og venter på, at Kylde bliver hentet. Kylde har haft en kort stund her på NH, men der er mange, der er begejstrede for hende. Så hvis vi lige siger farvel til Kylde den sidste gang. Vi ses, Kylde. Det var godt at møde dig. Men du kommer til et bedre sted nu. Ej, vi er så taknemmelige for, at jeg gad at... Det har været en del af historie for os. Vi har fået... Ja, på en måde. Ja. Og jeg håber virkelig godt, at det kommer i gode hænder. Ej, det er super fint. Og tak for det. Yes! Det er godt. Skud til Nicoline, bro. Damn! Skud til Kylde. Skud til Kylde også. Godt den ikke døde.